Tine, først og fremmest tillykke med din titel, din EM-titel, og velkommen hjem. Hvordan har du det i dag? Tak. Altså, jeg må nok sige, at jeg er lidt stiv i kroppen, men ja, altså, jeg har forsøgt at sætte mig op til den her holdkamp, ligesom alle andre holdkampe, og jeg vil selvfølgelig gerne gå ind og vinde, og ja, jeg er glad for den sejr, jeg har gået ind og leveret, og heldigvis, så skulle jeg ikke folde mig ud for at kunne vinde, men det er klart, altså, med 40 timers bustur i benene og ikke så meget søvn, det sætter sig i kroppen. Men det så ikke ud som om, du havde nogle problemer inde på banen. Hvordan var det at stå derinde? Ja, men jeg som allerede sagt, jeg foldede mig ikke helt ud og bevægede mig bare på minimum rundt på banen, kan man sige, for at skulle vinde. Altså, jeg vil ikke udsætte mig selv for nogen skader. Og det er lige netop den her situation, man kan få en eller anden dum skade. Så det vil jeg jo helst undgå. Så derfor var det meget, meget stille og roligt. Men du bidrog til, at I er på vej mod en medalje. Bronze, nu når vi jo ikke at blive helt færdige, mens vi står her. Hvad er chancen for, at I vinder den bronzemedalje? Jamen, jeg synes, vi har nogle gode muligheder. Vi har selvfølgelig ikke slået Aarhus-holdet før, men lad os nu se, der kommer nogle nøglekampe her i anden og tredje runde. Og ja, måske kan hjemmebanen også gøre, at vi napper dem. Vi vil i hvert fald meget, meget gerne have den bronzemedalje. Kasper Ibsen er i gang mod Jan Jørgensen. Hvordan går det med den kamp? Jamen, det er meget, meget tæt her i tredje sæt, 11-10 til Jan, så jeg håber selvfølgelig, at Kasper Ibsen han kan vinde, men ja, Jan han er, selvom han er ung, så er han jo en lille rutineret en i de her kampe i hvert fald. Tak skal du have.